bestemmer, hvad vi skal lære. Hvem så tager ud og piller fra? Hvem afgør, hvilke spørgsmål, der skal stilles? Hvem fastsætter de korrekte svar? Det gør de, der kun har én interesse. At kapitalens guldvogn aldrig vælter. De, der kun kan være trygge, hvis de sikrer sig. At vi bliver ligesom vores forældre. Der er kun brug for dit ret sikre jul. I en pengestyret samfundsmaskine. Den gamle er sådan set god nok. Han er bare temmelig meget af et skrog. Han tør ikke engang undskylde sin egen eksistens uden først at bede chefen om lov. Det er sådan, de vil have, jeg skal være. Det er det, de vil gøre mig til. Afrette mig til en evnesvag brik. De kan flytte rundt på, som de vil. Der er kun brug for de bredt sikre hjul i en pengestyret samfundsmaskine. Der er kun brug for de bredt sikre hjul i en pengestyret samfundsmaskine. Mor kan være temmelig stram at bære. Hun har ikke andet i hovedet end ambitioner. Det har altid været hemmeligholdt for hende, at livet godt kan være mere end præstationer. Hun har meget store planer for min fremtid. Hun har allerede set mig som student. Hun er fuldstændig ligeglad med, om jeg bliver tilfreds, hvis bare hun kan være mig bekendt. Der er kun brug for i drift. Samfundsmaskine. Der er kun brug for de driftsikre hjul i en pengestyret samfundsmaskine. Ikke for skolen, men for livet. Jeg brækker mig sgu, hvis jeg hører det mere. De snakker samarbejde hele året, men giver individuelle karakterer. Hvis det er erhvervslivet, de mener, så er der selvfølgelig noget om snakken. Så de straks skal frasortere dem, de kan bruge til noget, og dem, der bare straks skal ned med nakken. Der er kun brug for de driftsikre hjul i en pengestyret samfundsmaskine. Der er kun brug for de driftsikre hjul i en pengestyret samfundsmaskine. Skolen er kun en fordelingscentral. Det er her, man bliver vejet og målt. Og hvis du har svært ved at tilpasse dig, så er du heldig, hvis du bare bliver tålt. Den dag vi bliver løsladt, har vi vendet os til altid bare at gøre, som der bliver sagt, uden selv at begynde at stille spørgsmål. Så er skolens mission til hende bragt. Der er kun brug for de driftsikre hjul i en pengestyret samfundsmaskine. Der er kun brug for de driftsikre sikre hjul i en pengestyret samfundsmaskine.